Velkommen til Nicolas, Jonas og Sky Show. Altså her har jeg en mus, som vi ikke hele tiden behøver at gå herhen og bruge musen her. Og her har jeg tastatur, så vi ikke behøver at være derhen. Så og vi er flyttet et nyt sted, hvis I kan se det. Ja, på mit værelse. Altså, samme gang. Så vi vil gerne vise jer sjov. Hej, velkommen til nyheden sådan cirka. Altså, der var ikke. Altså, vejret ser ud som om der er bombevejr. Nå, ja, det kan I se hernede. Hvad der bliver, eller kan jeg flytte derop. Jeg kan også se, om der kommer lidt regn. Ja. Faktisk ret meget regn. Det er meget regn. Så kan jeg også se. Hvad? Jeg kan ikke helt se det. Der bliver bombevejr. Ja, det var det. Det var det for vejret. Vi skal først besvare. Og her kommer Jonas. Tilbage til dig, Jonas. Og tilbage til dig, Jonas. Vi har hørt om Kim Larsen. Ja. Nej, Kim Larsen, ja. Sebastian Hansen. Han er ude for gruppen nu. Det er det at sige. Men vi vil gerne synge sang. Måske en af jer, som der har fødselsdag i dag. I dag er det en eller anden fødselsdag. Wow, wow, wow. Han eller hun tænker sig en gave for, som hun eller han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Hurra! Wow! Der er bare en flot her. Det har I helt ret. Sover I? Sover I helt sikkert? Vågn op! Det var alt for nødderne. Sådan cirka. Tilbage til dig, Nikolaj. Ja. Altså. Altså, vi vil gerne lige snakke med Hvem vil snakke med julemanden? Ja. Der er en snak med julemanden. Ja. Hej julemand. Hej med dig. Hvordan går det? Fint. Hvad ønsker du dig til jul? Du skal dø. Hvorfor? Det var så okay, du vil gerne snakke med min hund. Aha. Wuff, wuff. Du skal lade os dø. Wuff, wuff, wuff. Fordi du er også dum. Wuff, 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 wuff. Nej. Wuff. Nej. Wuff. Nej. Wuff. Nej. Wuff. Nej. Wuff. Nej. Wuff. Skal du dø? Ja. Vi går bare sådan her. Nej. Okay, vi kan dø. Du vil gerne snakke med min. Skal vi sådan der? Skal vi sådan der? Skal vi sådan der? Skal vi sådan der? Sådan der.
Sådan der. Er der 2 ansigter mig? Nå, vi slutter altså når 2, 1